Denne gang er vi kommet til Bjørkelund, Lilla Hult ved Åseter i Uppvidinge Kommune, Kronobergs län, ca. 235 km fra Helsingborg, 250 km fra Malmø, 50 km fra Växjöby, der kan man sige er Smålands hovedstad, 40 km til Kjetilsås skibakke op ved Vetlanda, 30 km til skibakken Dakkestupet ved Virserum, 20 km til Uppvidinge Golfklub, hvis man har den slags lyster. Og der er ca. 3,5 km til søen Hultbræen, der er nærmeste større sø, og 3 km ind til selve Åseterby, hvor der er rigtig gode indkøbsmuligheder og rigtig fin badeplads i Åkrajøl. Der går også en hyggelig museumsjernbane, hvor man kan futte med om sommeren. Som man kan se, så er der en landevej, der går lige hen bag den grusbunke derhen. Og det er vejen mellem Åseter og Elihult, og der kommer biler, men den er ikke vildt trafikeret. Men der kommer især til og fra arbejdekørsel, og det kan selvfølgelig høres. 100 meter lidt ned ad vejen der til nærmeste busholdeplads, så man kan komme hertil med offentlige transportmidler, hvis man vil det. Området her, vi er jo højt op på højlandet, 250 meter over havet, og der er vindmøller, som man kan se. Måske på filmen der, i hvert fald nogle vingespidser, der stikker op over trætoppene. Der er ca. 1,3 km i fugleflugtslinje til de nærmeste. Og der er pænt mange af dem i området. Der er, tror jeg, 47 møller i den park, der hedder Tvindsheda. Det kan jo som sagt lige skimtes, hvis man står herude ved indkørslen, men op på bagsiden af huset og generelt inde på grunden, så lægger man ikke mærke til det. Hvis man står helt stille, og vinden er i uheldig retning, så kan man også godt ane dem. Den lille swooshen i baggrunden. Men kan man sige, vinden i træerne og vejen forbi overdøver jo generelt vindmøllerne, så det er ikke noget, der er et væsentligt problem. Men de er der, og det påvirker selvfølgelig også området, når man er ude at køre eller gå i nærheden. Grunden er 2.258 kvadratmeter. Hyggelig naturgrund med blandet skov, som man kan se. Det er en lille plet i skoven simpelthen. Og området, det er jo også ganske naturskønt. Der er flere naturreservater i nærheden. Så hvis man går på opdagelse, så kan man finde mange fine naturoplevelser. Ellers så er huset jo her et rigtig fint gammelt torp. Aner fra nok midten af 1800-tallet, som jeg har ikke det nøjagtige tal, men det er bygget i liggende fuldtømmer. Godt ståltag. Vel vedligeholdt og renoveret i årenes løb, så det er faktisk lige til at tage i brug. Der er gamle enkeltglasruder med mundblæst glas og forsatsruder i stueetagen. Alarmsystem, som man kan se. På første sal er det nyere koblede dobbeltglasruder. Så det fungerer jo rigtig fint. Der er luftvarmepumpe fra 2019. Der er orden på skorsten og ildsteder, de er godkendt, og der er rigtig fin hvid porcelænskakkelovn i stuen. Der er brændekomfur i køkkenet, som dog ikke er i brug i dag, og så er der en pejs inde i en lille spisestue, så det er ikke svært at varme op, og der er også lidt elvarme til at komplettere med. Huset er pænt malet, som man kan se, så det er up to date med vedligeholdelsen. Ordentligt brede planker der. Så er der en lille baghave her, som sagt, med bålplads, afløbet, der går infiltrationen ud her bag ved grunden, og det er fra slutningen af 1990'erne, skulle stadigvæk være fint, kan man lige se en tank der, og så går der infiltration ud til højre der, og så er der en pumpebrønd i den anden ende af grunden her, så er lidt nærmere for tømningsbilen, når han kommer. Så det er der orden på, og der er gravet vandbrønd. Den er løbet tør en enkelt gang for ca. 15 år siden, og det er så også den eneste gang, så den holder vand. Måske undtagen ekstrem tørke. Men det virker som om, den klarede det i 2018, og det var jo ellers det store tørkeår i nærmere fremtid eller fortid. Her på bagsiden kan man se, det er lidt tilbygget med en køkken-badeværelsetilbygning. Ordentlige sikkerhedsanordninger på taget, så skorstensfejeren bliver glad. En lille terrasse her på bagsiden på en 10 kvadratmeter mod vest. Kan vi lige tulle op på den. Kan man lige komme lidt op på et lille view. Og det er jo ikke så dumt.
Og grantræerne herinde på skoven eller på grunden kan man jo tynde i, som man synes. Skoven udenom det er fældet for ikke så mange år siden, men den er på god vej op igen. Men det giver masser af lys og luft ned til grunden her. Der har vi lige en lille kasse til den omtalte luftvarmepumpe. Og det er jo en rigtig god ting at have, hvis man vil holde huset opvarmet med lidt grundvarme om vinteren til en overkommelig penge på elregningen. Så er der også et udhus. Det er ca. 20 kvadratmeter med sådan en garageport, og der er bare brænde og opbevaring. Jeg har ikke lige nøglen til den. Jeg tror, jeg har nogle billeder, jeg kan komplettere med. Men den er også udmærket bygning til formålet. Der skal jo være lidt plads til at stille ting til side. Og der er betontegltag på den. Forholdsvis nymalet også der. Så kan vi selvfølgelig lige se den lille veranda der på en 2 kvadratmeter, 2,5. Med lidt snikkerglædje udskæringer der. Så det var lige den udvendige tur. Så går vi indenfor og kigger nærmere. Nu er vi indenfor i Bjørklund her i Lillehult. Vi er en fin dobbeltdør fra verandaen. Der er nyere, brede gulvplanker. Træpanel på vægge og i loft. Der er de gamle døre bevaret. Alarmsystem, som er aktivt. Hindrer effektivt mod indbrud. Der er lige trappen op til første sal. Kommer vi lige om et øjeblik. Vi har stueetagen færdig. Der er et lille skab her, garderobeskab, hvor der er elinstallationer, der er HFI-relæ, alarmcentralen sidder derinde. Så kommer vi lige videre ind til stuen. Stor, lys stue, hyggelige tapeter, samme brede plankegulv. Der er lidt variabel loftshøjde, som det jo er i gamle huse. Det er mellem 1,85 og 1,95 mellem værelserne og også mellem, hvor man lige står individuelt i værelserne. Men der er rigtig fin hvid porcelænskakkelovn. Den er godkendt og kontrolleres løbende af skorstensfejeren. Og sådan en giver rigtig god varme. Man skal selvfølgelig lige vide, hvordan man fyrer i den, så det gælder om at ikke fyre den som en brændeovn. Man må ikke bare kontinuerligt fyre i den. Man skal bare fyre op, lade det blive gløder, så det næsten går ud, inden man fyrer igen. Den må ikke gå for varm, for så flækker kaklerne. Men gør man det på den måde, så holder den varmen rigtig, rigtig længe. Det er jo det, den ligesom er designet til, så den holder over natten og så videre, hvis man vil bruge den som varmekilde, når det er rigtig koldt. Så kommer vi videre ind i køkkenet. Der er vinyl på gulvet lige her, det er jo mest praktisk. Køkkenelementer der, de tre, det er nok fra slutningen af 90'erne, med vask, og der er elkomfur. Der er køl-fryseskab, selvfølgelig lidt nyere dato. Døren ud til terrassen, som vi så i det udvendige klip. Nyere terrassedør, så træder man lige ud og har kigget ud til baghaven. Så i den anden ende her har vi den ældre del af køkkenet. Og der er en Klovrestrøm nummer 26 brændekomfur. Det bliver ikke brugt, som man kan se, så hvis man skal bruge det, så skal der stilles en plade foran, så den gnistfang og skorstensfejeren skal forbi og tjekke op på den, inden man vil bruge den. Så er der spisestue, ganske stort, rummeligt værelse. Der er luftvarmepumpens inderdel, 2019 som sagt. Så den er jo rigtig god. Der er også elradiatorer løse, som man kan placere efter behov, hvis man vil. Samme trægulv også her. Stort, stort spisebord. Og så har vi en rørspis, altså en åben kakkelovn uden kakler. Fattigmandskakkelovn, som man kaldte det for. Og den er også ganske effektiv. Der er et rørsystem oppe i den, så den er mere end at bare fyre for gråsboerne, men selvfølgelig ikke lige så effektiv som kakkelovnen i stuen. Jeg vil lige komme rundt her. Der er sådan nogle lidt 70'er plader i loftet. Vælving, typisk 90'er stil. Så et lille nicherum her med lidt hyldeværk. Så er der teknikrum. Jeg vil lige tage og kigge på. Og der er altså vandvarmer, der er hydrofor, og der er vandpumpe, og også lige elradiator for at holde det frostfrit, og der er også elslinge på selve vandledningen, sådan så man ikke risikerer, at vandet fryser om vinteren. Så er der badeværelse, og også der slut 90'er, vinyl på vægge og gulv, vaskemaskinen, elradiator, der er lige WC, og der er håndvask,
spejl, skabe, brusenische. Det er jo lidt ældre, men det fungerer, så i hvert fald til fritidsbrug, så vil jeg nok ikke ændre på noget. Til helårsbrug kunne man overveje at skifte vinylen eller sætte fliser op på et eller andet tidspunkt. Garderobeplads der. Ganske rummeligt værelse. Men det var stueetagen, så skal vi lige tilbage til entréen. Så op på første sal. Huset er som sagt lige godt og vel 100 kvadratmeter. Mellem 100 og 110, lidt afhængig af, hvordan man regner skråvægge og de steder, hvor der er lidt lavere til loftet. Officielt er der jo ikke beboelse, hvis der ikke er der, hvor der er under 1,90. Så det er jo lidt en definitionsspørgsmål. Så er der værelse eller repo her med vinyl på gulvet. Der er sikkert planker nedenunder, spånplader og flere lag, som jeg vil pille det frem. Der er dobbeltseng, koblede ruder heroppe på første sal, og også flere i stueetagen, men der er også nogle af de gamle mundblæste enkeltglas med forsatsruder. Kan man se, der er rimelig god plads her, og der er inspektionslem både der og der, for at kunne komme op helt op på øverste loft og undersøge nærmere. Der er nogle sætningsskader, som man kan se i tapeterne her. Det giver sig jo lidt et træhus. Så det kunne man jo lige gøre noget ved på et sigt, hvis man synes. Så er der soveværelse mere. Også et stort, rummeligt værelse. Dobbeltseng. Der er lemmen op til loft også her. Elvarme heroppe. Der er et lille garderoberum inde i skunkrummet. Og her er der nok 1,95 i det andet rum. 1,85, sådan cirka. Og der er lige sådan et værelse der til at gemme lidt ting af vejen. Men det var den indvendige rundvisning. Så tager vi turen op med dronen.